fanden er frihed? Hvad betyder begrebet frihed for dig? Frihed? Jeg mener, at frihed det er, når man har muligheden for at træffe sine egne valg i forhold til den situation, man er i. Jeg mener ikke, man kan definere frihed som, at alle har ret til at gøre lige hvad de vil. Weekend, det er frihed for mig. Frihed for mig er mange ting. For eksempel, at du kan gøre, hvad du vil. Måler man sin frihed i tid? Eller? Frihed er, når man kan sige og gøre, hvad man vil, men uden at det går ud over andre mennesker. Det går ud på, at man har valg, som man kan træffe. Og der ikke er folk, der træffer valgene for dig selv. Du har muligheden for at træffe det valg, som du selv har lyst til. Burde vi ikke alle sammen være frie? Har alle mennesker ret til frihed? Frihed. Det er frihed. Jeg tror ikke rigtig på begrebet frihed i sig selv. Frihed er noget, der er meget egoistisk og individualistisk, og jeg tror ikke på, at det er noget, der fungerer, når man lever i et samfund, hvor man er afhængig af hinanden og andre mennesker.